Hvorfor er det Alfa Romeo slår alle andre biler? Jamen, Alfaen har jo nogle køreegenskaber, som gør, at den er helt uovertruffen. Den passer den person, som har nogle følsomme fødder, følsomme tendenser til bilen som sådan. Man kan lytte til bilen, man lærer ligesom at være i ét med bilen, kan man sige. Derfor er Alfaen ligesom lidt speciel. Men også, at det er ligesom en discount-udgave for ejerne. Og hvis man først har prøvet det, så er man ligesom hooked på det på en eller anden måde. Jamen, er det en bil med temperament? Absolut. Helt sikkert. Det kan vi ikke komme udenom. Altså, det italienske har temperament, så det batter sin ting. Det er det. Er det funktionalitet og design, der passer sammen? Designet er jo smukt i sig selv. Det siger næsten det hele. Om så man putter nogle spoiler på, eller man tuner bilen, eller hvordan det er, så er de fleste af de folk, der kører Alfa Romeo, de er jo meget nænsomme over for bilen, kan man sige. Altså, de går op i bilens evner, som den er. Designet i sig selv, det er jo et smukt design, og gentagne gange blevet kort som faktisk nogle af verdens flotteste. Så jeg vil synes, at det er en kombination af køreegenskaber og design selvfølgelig. Hvad kører du selv af bilen? Jeg kører selv en Alfa Romeo 156. En 2.0'er, som efter sigende skulle have den bedste balance. Men jeg kunne godt mangle lidt motorkraft en gang imellem. Men med de danske regler, så er det jo nok ganske udmærket, at den ikke har det, kan man sige. Jeg ved sådan en gang imellem, hvis man lige tog på autobahn, så prøver jeg. Det kan ikke undgås. Det skal den også have lov til. Vi har et arrangement her i maj måned, hvor vi skal til Nürburgring i Sydtyskland, og der skal vi altså ned og prøve at se, hvad den kan. Der er ikke nogen fartbegrænsning som sådan, og det er under ordnet forhold også samtidig med forsikringer. Så der kan man få lov til at give den noget gas nedad, og selvfølgelig også på autobahn selv. Men herhjemme med de 110 og 130, det er jo kun en marchfart for en 156'er. Nu er det kæmpe bil, det er også god familiebil. Ja, hvis man er en lille familie, så kan det godt gå. Jeg vil sige, når det er sådan, man skal have barnevogn med, og man skal have ekstra plads til blærerne og til bagagen, så bliver den lille nok. Det gør den. Også selvom man vælger Sportwagonen, som er en stationcar-udgave. Den har til gengæld ledfældte sæder bag, men stadigvæk så vil jeg sige, at der er ikke meget plads tilbage i den. Det er der altså ikke. Hvor mange medlemmer er i klubben? Vi er godt og vel 2.000 medlemmer i dansk Alfa Romeo, den der hedder Alfa Romeo Klub Danmark. Og vi har så udover det en lille klub i sig selv, som hedder Kyoto Sportivo, hvor vi også har en chatside, som vi sidder og snakker og chatter på om tekniske og ganske almindelige projekter, vi har i gang i, og også med den her slags møder, som vi laver hernede. Hvorfor mødes I i Esbjerg i dag? Vi mødes i dag, fordi vi synes, vi mangler arrangement her i vintersæsonen. Og Bjarne Pedersen og jeg, vi snakker sammen her i starten af december måned, og vi mangler ligesom et eller andet til at få samlet folk, som så kunne samles om selve Alfa Romeoen i sig selv. Og det var kendt CB Auto hernede i sin tid, og som senere så blev den overtaget af Bent Pedersen. Så synes vi, det var en ganske udmærket begivenhed at lige tage og sige goddag til dem. Og håbe på, at de også kan lave nogle arrangementer i fremtiden, så vi kan mødes hernede om det fælles mærke og se de nyheder, der kommer også. Man kan se den gode blanding i biler. Det er jo alt fra et rigtig gammel Alfa til en rent spæk. Ja. Er der sådan, at kommer og mødes og få inspiration? Alle er jo velkommen, uanset overgangen af bilen, typen af bilen for den sags skyld også, men de kører en Alfa Romeo er også i og for sig hip som hap. De fleste, der har prøvet at være med i vores arrangementer herude, de har fundet ud af, når de har prøvet Alfa Romeo, så er det ret ofte ret hurtigt, at de har skiftet det andet køretøj ud med en Alfa Romeo, ikke også? Fordi de har sådan nogle helt anderledes køreegenskaber end de fleste andre biler. Nu er I færdige. Hvad skal I så? Vi skal en tur ud i Fun World, og så skal vi ud og køre race. Det må vi jo ikke på det danske landevej, så der skal vi ud og ligge og lege lidt med hinanden i go-karts derude. Det er helt sikkert. Det ser vi frem til. Velkommen. Skulle lige langt frem og tilbage.